Nu skal vi til landsbyen Dannemare på Lolland, hvor danske arkeologer, som de kan se på billederne, vi gerne skulle have nu, er i gang med et omfattende udgravningsarbejde. Hvad er det for et særligt fund, de har gjort, Lasse Hørby? Arkeologerne er i gang med at udgrave det, man kan kalde en fyrsteresidens, og det er i sig selv måske ikke så specielt, men det, der er meget, meget specielt og noget af en Danmarks nyhed, det er, at man kan sammenkoble den fyrste, der har boet her, med en grav, der ligger 300 meter den her vej, og det er graven til den fyrste, som nogen måske kender, der hedder Hobifyrsten, som er en meget magtfuld person fra omkring Kristi fødsel. Og her er man altså i gang med at grave ud 15-17 huse. 17 huse har man fundet indtil videre, og det er ret mange inden for datidens standarder. Men altså for det utrænede øje, så ligner det her jo en grusgrav. Men hvad er det, I kan bruge det til, det I finder? Det vi står på her, det er kulturlag, som vi kalder det, og det vil sige, i virkeligheden så er det affald, altså hvad de har smidt ud fra deres huse. Det store hustomt, vi gravede sidste år, som vi mener kunne være boligen til ham, der var gravet håb i graven, har vi lige gravet ved heroppe. Og det er sådan set affald fra det område, vi graver i nu. Det, der ligger i det her, som du kalder en grusgrav, der ligger masser af knogler og keramik, og det fortæller selvfølgelig, når vi får det analyseret, noget om den aktivitet, der er sket. Hvad er det for et husdyrhold, de har haft? Hvad har de spist? Hvordan har de behandlet deres knogler? Så det graver vi at prøve at få samlet så meget som muligt, og håber, at det er med til at tegne et billede af de aktiviteter, der er sket, har økonomi osv. For det er jo også vigtigt for forståelsen af sådan en plads. Er den økonomien her anderledes end på andre lokaliteter? Og hvad betyder det, at I kan sammenkoble med næsten 100% sikkerhed den fyrste, der boede her kort, eller ikke så langt herfra, med det her sted, hvor han har boet? Hvad betyder det? Det, der er interessant for os, det er jo selvfølgelig at se, at den her struktur, vi ser på sådan en type boplads som det her, er den anderledes end det, vi kender fra andre? Manifesterer det sig, altså har han været omgivet af en hirt? Det var noget af det, man har tolket som, at han måske har været nede og hjælpe romerne, og det er derfor, han fik bærerne. Eller ligner det her en mere almindelig bebyggelse? Og det kan vi jo bruge, når vi skal tolke de samtidige bebyggelser og tegne forhåbentlig et... kan det være en brik i det billede, vi gerne vil tegne om samfundet på det her tidspunkt? Jeg skal tak for det, og så kan jeg lige sige her til sidst, at man kan komme forbi i eftermiddag. Der er der fri udgravning, som det hedder. Der kan man komme ned forbi og se, hvad der er, arkeologerne går og laver.